Når alle elever de skal have en digital værktøjskasse, så skal man se for sig, at skoletasken, en kæmpe store, tunge skoletaske, hvor man har en kalender, en lommebog, en lommeregner, nogle bøger, noget materiale, man har været ude at bruge, at det alt sammen bliver kogt ned til, at det er for eksempel i en eller anden form for mini-PC. Men det er jo ikke kun PC'en i sig selv, det der er interessant, det er den viden, der ligger i det, og man får adgang både til nogle af de sådan, fysiske værktøjer, man ellers har i skoletasken, men måske det, der er allervigtigst, at man får adgang til nogle netværk, hvor man kan have nogle sociale læringsrum sammen med andre. Og det er jo det, som internettet kan, det er det, som Facebook kan, andre af de sociale medier. Så det er det, som værktøjskassen kan. Og så skal man bare huske, at en værktøjskasse er jo bare et eller andet antal elementer af værktøjer, uanset om det er IT eller om det er nogle fysiske ting. Det hele det står og falder med den gode lærer, som der kan sætte den viden i spil sammen med eleverne og eleverne imellem hinanden. Det er ikke IT i sig selv, det er ikke netværkstanken i sig selv, der ændrer ved dannelsesbegrebet. Men jeg er selv optaget af, at man kan måske udvide dannelsesbegrebet til at snakke om skabelsesorienteret dannelse. At når man er i en læringsproces, så lærer man jo ikke bare for sig selv at blive klogere. Man lærer for at skabe værdi for andre. Og det vil sige hele det der for at tænke fra idé til proces, til produktion, til produkt. Den kæde, at have den med i dannelsesbegrebet, det synes jeg selv gør det mere konkret, end det måske lidt luftige almen dannelse.